Gustavo foran lige nu er guld værd. Kærligheden til dig fra dig. Uanset om du står der i fuldstændig den alder, du har lige nu, eller du står foran dig som lille, eller hvad end du står og kigger på, men det er dig, der har dig i hænderne lige nu. Og siger, prøv at høre. I got you. Du står fra mig. Den største gave, du kan give dig, er dig. For derigennem er det helt vanvittigt, hvad du giver til andre. Træk vejret og mind dig selv om det er dig. Du er lige her. Girl. They say she wonders.